Vidste du, at når din markedsværdi skal vurderes, er dine kompetencer meget mere end din uddannelse? Lasse er elinstallatør. En gang spurgte Lasse sine kunder, hvorfor de brugte ham og hans firma som deres foretrukne elinstallatør. Lasse havde selv en forventning om, at den væsentligste grund var de faglige kompetencer. Men Lasse fik en overraskelse. Det viste sig nemlig, at kunderne vægtede Lasses og medarbejdernes adfærd som den vigtigste kompetence. Din adfærd og relationen vægtes højt, når dine kunder skal vurdere din markedsværdi. Det vil jeg gerne lære dig mere om. Tag derfor det første skridt nu. Få tips, inspiration og viden. Tilmeld dig mit webinar og lær mere om, hvad du kan gøre. Deltagelsen er gratis. Mit navn er Søren Mortensen, og du kan tilmelde dig via nedenstående link.